så vil jeg gerne have lavet sådan en mindeplade fra mormor også. Jeg kommer til at samle penge ind til Alzheimer's-foreningen weekenden op til landsindsamlingen den 21. september, hvor det er, at jeg kommer til at lave et lille projekt på mine kanaler. Når folk donerer til min indsamling, så kommer jeg til at køre en takt mere sydpå. Så afhængig af, hvor mange penge vi får til den her indsamling her, så kommer jeg til at potentielt sætte ende ned i Syditalien. Så jeg sætter mig lidt selv på højkant og prøver på at få skabt nogle gode minder på vejen, for at samle nogle penge ind til dem, som ikke kan huske alle de minder, de har haft. Og hvorfor laver du den her indsamling? Jamen jeg tror, jeg laver den her indsamling her til det er skide vigtigt at få nogle midler, men det er fandme også vigtigt at så få snakke om det her, fordi at det skal ikke være pinligt at snakke om demens. Så det vil jeg gerne prøve at bryde det tabu, samtidig med at vi får samlet nogle penge ind og laver en skide sjov indsamling. Fordi selvom det er en meget, meget træls sygdom, så skal man alligevel prøve at få vende de dårlige ting til noget godt. Jeg vil gerne have lavet sådan en mindeplade fra mormor også. Forhåbentlig sætte den meget langt ned i Europa.